Jeg er Jørgen. Jeg hedder King. Vi er her for at vise jer fem måder at krydre en våd weekend i København. Med lidt kultur. En slags veteran rockerborg, der er ved at skulle over røvhuller, der blev stemt ind af røvhuller, som så gerne vil bestemme over de røvhuller, som ikke har stemt på de røvhuller. Ikke vil nævne den røvhuller. Det er en røvhuller. Apropos veteran, så huser København også selveste kongefamilien. Og med den udsmykning kan man vist roligt bekræfte, at prinske mellem hen til unge, friske drenge. Bauer. Og her har vi... Kein anum. Overhovedet ingen. Nul. En slags antik losseplads, som primært henvender sig til folk, der drikker te. Og ikke behøver så bolde sig til tag overhovedet. Modsat hende her. Der er fandme ikke måtte kilder i mave. Så lad fandme skide på, om hun er gratis. Ja. 41,55 meter høj lurepost, opført af kong Christian 4. Bredt, det er ikke noget, jeg praler af. Lidt ligesom højde. King, hvad? Jeg er sikker på, at jeg læste det næste. Det var 130 år siden, da du er helt oppe i top. Ah, Jonna. Er du råd skud på? Bare pause. Bare pause. Jeg kalder det bare pause. Jeg tager min bed igen. Jo så. Alt for den her gang. I Zulu. Kultur, tur, retur. Ja, der går åbenbart for lidt kultur nok for nogen vej, Jonna. Ja. Den laver vi altså lige vildt der. Ja, åbenbart. Skål. Hvad fanden tror jeg, det er for noget der? Prøv at stå selv, så det er godt,